I dag, der skal vi spille 1-2-3 rotation. Det er en sammenspilsmetode, der hedder cooperative learning. På dansk kunne vi kalde det fælles læring, og det betyder, at alle hjælper alle. Man står i en stor cirkel, og alle bevæger sig rundt i urets retning. Som I også kan se, så er der tre personer i nogle små grupper, som hver især centrerer sig omkring et instrument. Den første person i hver gruppe observerer. Den anden øver sig, og den tredje spiller eller synger. Når man er på den første plads i gruppen, så kigger man på de andre og observerer, hvad de spiller. Så er man klar til at øve sig. Og til sidst, så kan man rykke hen og spille rigtigt på instrumentet. Derefter så hopper man hen i den næste gruppe, hvor man starter med at observere. Så øver man sig, og så fremdeles. Når man rykker fra plads til plads i 1-2-3 rotation, er det vigtigt, at alle tæller med. Og det lyder sådan her. 1, 2, 3, 4, og så skulle man gerne være nået hen på den næste plads. Når man er på plads nummer 1, så skal man jo observere, men mindst lige så vigtigt, eller måske endnu vigtigere, er det, at man hjælper den person, der er på pladsen lige inden, som man lige har været på. I det her tilfælde er den person, der observerer i kongasgruppen, som skal hjælpe guitaristen på plads nummer 3 i guitargruppen. Når man er på plads nummer 2, er det vigtigt, at man er rigtig stille, når man spiller, fordi ellers kommer der alt for meget larm i rummet. Det kan godt være svært, når man spiller på et akustisk instrument som trommer eller congas eller percussion, og så kan man eventuelt dække det til med en jakke, et halsterklæde eller en klud. Når man så kommer over på plads nummer 3 i den givne gruppe, så kan man høre sit instrument akustisk eller igennem en forstærker eller et sanganlæg. Hvis nu man er i en klasse eller et hold, hvor antallet ikke lige er delt med 3, så kan der være 2 i nogle af grupperne. Det betyder, at plads nummer 1 og plads nummer 2 de smelter sammen. Det vil sige, at den person, der så er i den gruppe, skal både observere, hjælpe og øve sig. Det er altså 1-2-3 rotation. Det er cooperative learning, altså fælleslæring, og alle hjælper hinanden til at få musikken til at spille. Metoden her er udviklet af Sille K.B. Schulz, som er lektor i musik på læreruddannelsen på Københavns Professionshøjskole. Sille har udviklet metoden i samarbejde med mig. Jeg hedder Mads Pasberg, og jeg er studielektor i musikpædagogik på Københavns Universitet. Jeg håber, I får rigtig meget sjov med 1-2-3 rotation. Tak fordi I kiggede med.